Hej og velkommen til 3D-eksperten. I dag der skal vi kigge på den her Centauri Carbon. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. En forkortelse af CC. Så Elegoo CC. Den har en byggeplade på 256, 256, 256. Udover det så kører den 500 mm i sekundet, så det er en hurtig printer. Det er noget helt nyt fra dem af. Den er bygget lidt over, altså der er nok nogen, der kan se ligheden imellem nogle andre printere i printverdenen. Den har en dejlig stor glaslåg heroppe i toppen. Hvis du kører PLA og PETG, så tager man glaslåget af, for at der ikke bliver for varmt derinde. Udover det, så har den en dejlig stor glaslåg. Og så har man printpladen herinde. Der sidder også filamentcutter på siden, og så er der sådan en nozzle wiper inde bagved, og så sådan en chute til alt det her ekstra purging, der kommer. Den har en dejlig stor skærm med et nemt interface. USB i fronten, den kører Wi-Fi, der er indbygget kamera i. Filamentspolen den sidder herovre på siden, hvilket jeg synes er rart, at man nemt kan komme til den. Og så har man filamentsensoren her på siden. Den laver altså nogle imponerende print. Detaljerne de er rigtig, rigtig pæne. Og så kører den hurtigt. Der er ikke farveskift til den endnu. Må ikke det kommer, den er lavet klar til det. Efter min mening, så må ikke det kommer. En hurtig, nem og virkelig flot printer, Elegoo CC. Den kommer på webshoppen inden længe. Vi har ikke helt alle de sidste formaliteter, der skal lige på plads, så vi skal have nogle priser og noget. Så den er helt ny, men den er imponerende. Centauri Carbon. God dag til jer.